Velkommen til Jagten på det Pigur. Det er den 1. januar 2018, og vi er selvfølgelig taget ud for at se, om vi kan fange en gedde. Så der sker noget her på vores stang herovre. Og vi koger dagens første gedde. Og der er på sild. Åh oh, nej. Jeg skal lige have den ned i vand, ja. Det er hans første gedde på sildvæner. Så lad os lige se på sageren. Og måtten skal gå slået. Så vi se, om vi kan få gedden trækket ud her. Net, det lykkes den at rulle sig. Jeg ved ikke lige, hvad der skete lige for den her. Det er uheldigt for dig. Det er ikke en kæmpe gedde, men det er den første, jeg har fanget på deadbait, så det er dejligt. Og ja. Vi kan se dig. Vi kan få dig fri igen her. Så. Oj. Væk med det. Væk med de ting og sager. Vi måler den for at tjekke. Og den var i, den er... Ja. Den er... Jeg vil lige se, at den er... Den er 63. Ja. Jo. 64. 64 centimeter, hvis man sådan lige... Åh, 64 cm ged fanget på sild. Og vi vil lige sætte den fri her. Igen. Så kan vi allerede nu her, den 1. januar, kan vi 1. januar kan vi vinge af, at så kan vi vinge af, at vi har fanget vores første deadbait gedde, så det er top dollar, og vi når hver her 10 minutter under i den stil.